Goddag! Vi har lige ramt 10.000 abonnenter på kanalen. Mange tak for jeres subscribers. Derfor William Boysen er ikke lige med i dag, men han sidder derhjemme på sådan noget. Det skal være 24. William Boysen, han er hvad? Ja, jeg glæder mig helt vildt. 48 timer. Slikbutik. Wow. Mange tak for 10.000 abonnenter. Vi bliver helt vildt glade. Og takket være jeres abonnenter. Vi er så glade for virksomheden. Ja, det er vi i hvert fald. Og vi håber det godt nok, at I kan komme op på 100.000 abonnenter en dag. Ja, og den dag, William, vi rammer 100.000 abonnenter, så lover jeg den største fest. Så lover jeg en luksustur til et hotel under vandet. Og du må gerne komme, og du skal med. Oh my god, skal jeg med? Oh my god, nej, hvor nice. Skynd jer ned og subscribe. Men nu har vi 48 timer, men vi ses næste video.